at afskaffe det sådan på Nørrebro, sådan prøve at få dem stoppet med at lave ulovlig graffiti, fordi når de er helt unge. Hvordan, er det sådan noget, hvor man bevæger ind i skolen og påvirker dem, eller hvordan vil det? Det er jo igen en indsats, som vi ikke gør i Københavns Kommune, men som ligger i politiet og SRP-samarbejdet osv., hvad man nu har i skoler for ulovlig graffiti. Og ikke det eneste, man er bange for, at unge mennesker kommer til at ligge og tumle med. Men der er jo selvfølgelig noget oplysningsarbejde, der skal gøres omkring, hvor det er lovligt, og hvor det er ulovligt, og hvorfor det er ulovligt, og også hvilke konsekvenser har det, fordi hvis I går ud og maler ulovligt graffiti og bliver taget af politiet, så får I jo en bøde. Og særligt DSB har været meget hårde og lavet sådan nogle, statueret nogle eksempler, ikke, hvor de måske har krævet lidt flere penge, end det reelt har kostet dem, men for ligesom at sige, at det tolererer vi bare slet ikke. Også for ligesom at gøre det så meget mere afskrækkende for folk, der ikke helt ved, hvad de laver. Men det har sådan lidt en dobbelt virkning, ikke? Fordi I måske ikke er super vant til at kravle ind over hegnen midt om natten og undgå sikkerhedshunde og hvad ved jeg, så vil I måske ikke gøre det. Men der findes jo også nogen, der bare synes, at det bliver så meget federe, når de er kommet igennem det der, ikke? Synes du, straffen er for hård nogle gange? Fordi at for eksempel DSB, hvis de har jo en database, hvor det er, at de gemmer alt, hvad der er blevet lavet på togene, og så kan de jo se på dine initialer, at det du har lavet, men altså også bare i det hele taget, og synes du straffen er for hård, fordi man kan risikere op til 1,5 års fængsel, hvis der er, man har lavet det jo? Nej, jeg synes faktisk, jeg vil så sige, at der er mulighed for at give store bøder og sådan noget. Det jeg oplever, især i Københavns Kommune, er, at den er lav, vil jeg sige. Jeg tror ikke, vi har givet bøder ud på mere end 6.000 kroner. Og det er jo selvfølgelig mange penge, men det er ikke noget, der ruinerer dig, og det er ikke noget, hvor du sådan flere år efter, tænker, hvad blev der en 6.000 kroner der, vel? På den måde synes jeg jo, men det er jo også lidt det tilgang til straf, vi har i Danmark, er, at vi vil jo helst ikke bare sådan straffe hårdt, vi vil jo helst forsøge at få de mennesker, der har gjort noget galt, til at indse, hvorfor det er galt, og så måske prøve at ændre deres adfærd, ikke? Og der er det problemet jo så bare, at vi måske har en rigtig stor udfordring med det her graffiti-miljø, og en indsats fra politiet, hvor de simpelthen prioriterer noget andet. Så det bliver svært at komme i mål med. Men hvad med sådan noget som Cruise, altså sådan noget som Moa og sådan noget? Det er vel også noget, hvad med dem, det er også noget, I bare prøver at få standset helt. Fordi der kan det jo være meget højere bøder. Problemet er, at hvis man tager en graffiti-maler i at male graffiti, så vil det ofte være politiet, der tager dem, medmindre DSB har helt sikkert nogle private vagter, men det har Københavns Kommune også rundt omkring, for eksempel de gamle by, men som oftest er det jo ubevogtede bygninger. Så tager politiet dem, og så kommer man med et erstatningskrav. Og så kan man som hærværksmand ligesom acceptere det her erstatningskrav, og man kan sige, det accepterer jeg ikke. Og det er desværre, vores erfaring siger, at det kan være svært i retten at bevise, at bare fordi, at du har nogle initialer, og du har tegnet nogle initialer, at det så er alt, hvad der er blevet tegnet med de initialer, er noget, du har lavet. Også fordi vi ser mange unge graffiti-taggere bruge de mere cementerede graffiti-malers tags, fordi det giver noget prestige, fordi så viser de ligesom, at de ser op til dem, og det er en måde ligesom at hylde dem på, ikke? Så man kan ikke desværre sige, at hver gang jeg ser nogen, der har skrevet Zuma et eller andet sted, så er det altid den samme. Hvad er det? Altså, ellers noget, som du lige tænker, at det er noget om graffiti, ikke I lige har fået med, eller du bare vil gerne vil tale om? Nej. Altså, du sagde, at I har fået på offentlige toiletter, har fået graffiti-malere til at male dem, sådan så der ikke vil komme så meget graffiti, og det har hjulpet. Tror du også, det ville have hjulpet, hvis DSB nu sådan, bare en vogn fik en graffiti-maler til at male den? Tror du så, der ville komme? Altså forskellen på os og DSB er jo, at Københavns Kommune har også kørt en nul-tolerance-politik. Det gør vi ikke længere, og det er jo derfor, vi har lovlige graffiti-vægge. Vi synes ikke, at graffiti skal væk, og vi synes også, det er en god præventiv indsats at sige, hvis vi har et toilet, der bare gentagne gange vil blive ramt, og det gør toiletter som oftest, så er det da federe at få et der tror jeg, at Københavns Kommune er meget pragmatisk omkring det. Altså, så er det federe for os, at det er et fedt toilet med et eller andet maleri på, end at det er noget, hvor der er 17 graffiti-malere, der alle sammen har skrevet 3 bogstaver oven på hinanden. DSB kører nul-tolerance, så det er jo imod deres politik at skulle male en togvogn. Det vil de ikke gøre med den politik, de har i dag. Men om det er en hensigtsmæssig politik, det er svært at svare på. Jeg tror, de står jo over for nogle helt andre udfordringer, end Københavns Kommune gør, fordi de fleste af vores bygninger, det er derfor toiletterne bliver ramt meget, men de fleste af de bygninger og broer og så videre, vi har, er jo relativt godt besøgt.
Der er altid mennesker til stede i bygningerne. Der er altid folk, der kører rundt på broerne. Så det vil sige, at i det store hele er vi jo ikke dem, der er hårdest ramt. Hvor DSB har tunnelerne under jernbanelæmerne for eksempel, er det ofte ting, der ligger øde hen om aftenen, og de er store.